stille, drenge. Og så har vi et hold på førsteplads. Ubesejret. Der har vundet alle deres kamp. Det er TP. Emil Hansen. Ja, jeg to. Emil Hansen. Vi vandt over mit hjemland. Dit hjemland? Vi vandt over mit hjemland. Ja, de holdt pokalen. Hvem er anfører på hånden? Har I anfører på hånden? Er det? Det er en fødselar. Det må være Tube. Nå ja, det var fødsel. Det har jeg lige hørt. Så må det være dig, der får det her. Værsgo. Og tillykke med det. Og I står bag, det er de store her. Sepp også. Ja, du står foran. Emil og Christoffer inde foran her. Skal vi have et ordentligt billede med pokalen inde foran her? Ja, den skal du lige spise først. Så samler I jer lige sammen, ikke også? Nej, så skal jeg holde den op. Nede foran også, Viggo. Ja. Undskyld. Prøv at høre, de der drikkerdum, kan ikke lige smide dem til side. Dem gider vi ikke lige have med på billedet. Vel? Nej. Så stor. Nej. Det er så stor, at den ikke er det. Sådan der. Prøv så. Så med et smil lidt. Christoffer, lidt ind på række. Lidt tættere sammen, ja. Er I klar, så smiler I? Kig op og smil. Skal vi have en mere? Er du snart færdig med at spise, Viggo? Okay, skal vi gå op ad træerne? Jeg får også toilet herinde. Smil. Flot.